Hej og velkommen til Fialas video update herfra. Wow. Ja, tiden er en anden nu her på jorden. Vi integrerer stadig. Vi kigger lige lidt på her på. Nu er den ikke så flot igen, himlen. Jo, der er den faktisk. Det er bare, kan jeg ikke se på mit kamera. Den er helt knaldturkisblå dernede. Jeg har fået taget nogle lækker billeder her til morgen. Alle mulige solopgange og med alle mulige farver. Og det er så flot naturen. Så det er det bedste ved at være her på min rejse lige nu. Det er virkelig at bruge naturen hver dag. Så gå i og sådan noget, og sidde ude i så meget som muligt kan man. Og sådan blive favnet på en anden måde at lære naturen. Og at bruge naturen i det hele taget. 24/7. Det er i hvert fald noget, jeg også kommer til at integrere. Både i mit liv i på højreplan, nok på en eller anden måde, og måske også i kommende projekter. Jeg kan da godt se at lave sådan nogle forløb, også udendørs, ved nogle shelter og sådan noget. Det kunne da være skide fedt at lave nogle mentorforløb, og så have både det sociale sammen også. Men det er først lige noget, der kommer ind, når jeg står og laver filmer. Ja, det er ikke noget, jeg har tænkt over. Det er ikke noget, jeg har fået ind for nu. At lave sådan nogle shelter, mentorforløb på noget konkret. Eller det kan være, at vi alle sammen har noget forskelligt, vi skal ind og arbejde med. Men alligevel har noget til fælles i forhold til vores situation, hvor vi står. Det er jo det, vi tiltrækker energi. Så derfor, når vi dem, man har for eksempel på et forløb sammen, de har jo noget til fælles, fordi ellers ville de ikke tiltrækkes af projektet på dette tidspunkt. Så nu er det gråvejr lidt i dag her, eller hvad man kan sige, men det er faktisk ret skønt, synes jeg. Fordi solen har braget ned de sidste måneder, og jeg har svedt i en bil og whatever. Så jeg nyder næsten at blive blæst igennem her. Og se et flot hår, jeg har. Det er kun lige skyllet. I koldt vand og vasket, og ingen fyndtøring, og alligevel, og jeg har ikke engang brugt mit fladjern jo. Er det ikke fantastisk? Jeg sparer strøm, og mit hår engang, fordi det engang blev fyndtøret. Det fylder da meget godt, det krøller lidt. Så vi kan sgu en masse, vi kan, hvad vi vil, og lige pludselig, det er utroligt, hvad vi kan overvinde som mennesker, fordi lige pludselig bliver det bare naturligt. Det er helt naturligt for mig at lige nu at være. Det er virkelig mærkeligt at sige, men jeg er det. Selvfølgelig stiler jeg efter at komme helt hjem og så videre. Men det eneste, der er lidt problematisk, det er stadig sådan lidt, selvfølgelig min egen proces, min egen healing, som gør jo, at jeg ikke lige, at mine åbninger ikke er kommet helt endnu. Men det gør de, det ved jeg jo. Jeg er klaviant, så jeg ved jo godt, hvad jeg venter på, eller hvad der skal til, og hvordan planeterne arbejder. Men det udfordrende er måske bare overgivelsen i sig selv. Kommer der lige en bil her, så jeg rækker lige lidt ind her, så jeg ikke lige står og udstiller mig selv her. For nu kommer de folk, der skal ind med deres hunde og til hundetræning. Jeg står foran et hundetræningscenter. Så det er, ja, det er sgu fantastisk. Men nogle forløb i forhold til det her rygforvær. Jeg har lært at give slip, lige så snart vi slipper kontrollen og bare følger med i det, vi bliver sat i. Så kommer vi igennem nogle fede processer, nogle fede udviklingsprocesser, forandringsprocesser og bliver os selv. Jeg har aldrig troet, at sige, at jeg skulle prøve det her. Jeg har sgu aldrig været spejder, jeg har aldrig været en skid. Jeg har brugt naturen til at gå i, det var det. Kun her i mine senere, sidste 10 år eller sådan noget. Men og min yoga, og jeg ligger og laver yoga midt ud på gaden her om klokken lort om morgenen, når folk går forbi. Jeg er ligeglad, og jeg har lært at være ligeglad. Det er også vigtigt. Som fisk er altid sådan noget, at vi skal tage hensyn til andre, og ej, det kan man ikke, og sådan noget. Det har altid ligget i mig på en eller anden plan. Ikke egentlig, jo, også måske noget af mine forældre, sådan, at vi skal tilpasse os. Måske vi da ej, vi skal ikke tilpasse os en skid. Vi skal gøre lige, hvad der er lyst til. Og så skal vi tage de der mentale træninger og mentale ryg, der skal til. Fordi så bliver vi ligeglade, og så begynder vi at søsætte vores eget liv
uden om normer, og jeg hader normer. Vi skal have enorme normer og regler. Bare jeg kan få lov til at gå udenom dem mest muligt, så er det fint nok. Fordi jeg har brug for at gøre det på min måde. Så jeg håber, du bliver inspireret her til også at blive din kriger. Eller jeg er i hvert fald en form for kriger. Jeg skal lige finde et fedt navn til mig selv. Det er ikke lige kommet til, eller det er ikke kommet op fra endnu. Noget med mental et eller andet. Fordi nu tror jeg, min mentale tilstand, den har prøvet alt med mig her på jorden. Altså i hvert fald på mange plan. Så det bliver også sådan nogle forløb, fordi hold kæft, det er vigtigt, at vi kan blive ved med at stå op i os selv, og blive ved med at holde balance, blive ved med at holde tilliden, når noget prøver at kontrollere sig, noget udefra prøver, om det er normer, eller det er skygger, eller hvad det er. Der vil altid være modstand på jorden, og så skal vi bare lære at glide af. Og når vi healer helt færdigt, det er vigtigt, at vi healer færdigt, så tiltrækker du det slet ikke. Så vil du selvfølgelig på nogle nye steder, når du kommer frem af elitet, vil du have selvfølgelig for at rykke dig igen. Men det gamle skal vi også have lagt på bordet. Vi skal have det puttet ind i et gammelt skab, og så skal det lukkes for evigt. Nu er det slut med at slås med det der tredje dimension af det gamle liv. Slut. Færdigt. Nu skal vi være seje og gøre og vinde alt i vores liv, som vi aldrig troede, vi kunne, for vi kan det hele. Alle kan det hele. Der er ikke noget, det er kun det, I bærer på i rygsækken, der holder jer tilbage. Via skygger, via tanker, via følelser, energien i dig, etc. Så jeg håber, du bliver inspireret til min fremtid, I følger med. Jeg har mange idéer. Jeg har altid mange idéer, jeg har altid mange planer. Og dem må jeg lægge på hylden hele tiden. Og sige, op på hylden. Og lige pludselig her om lidt, så springer det hele ud. Så kommer jeg nemlig helt hjem. Også fysisk. Det var ikke længe. Så det bliver spændende. Men jorden skal lige blive færdig. Der er sgu lige nogle uger tilbage. Eller noget. Sådan, de vil ikke helt sige, men jeg ved, min fiskemåne, jeg har da opdaget, det vidste jeg slet ikke, det blev holdt skjult op fra. Jeg har først opdaget her forleden dag, at afsluttende fuldmåne på alt det her. Hvad tror I, det er det sidste tegn? Fisken. Hvem er fisk? Det er jeg. Hvorfor tror du, jeg har så gået hele den her rejse? Fordi fisken altid starter og slutter af tingene. Så vi har en fiskefuldmåne her i næste uge. Så den skal jeg have tolket, og så skal jeg lige have den skriftlig også. Fordi det er fandme sejt. Det er fandme lige nøjagtigt. Fisken er det sidste tegn i stjernetegnene. Og vi er den, der lukker og slukker. Og det gør jeg med glæde, den her proces. Så vi kan komme ud og springe ud i kærlighed og frihed. På sjæleplan, vi aldrig nogensinde har været før. Kan rejse imod højere spirituel udvikling, som vi aldrig har kunnet på jorden før. Så det var bare lige en update fra mig og en lille inspiration til dig. Ha' en fantastisk dag, og vi ses.